Hej. Jeg står her på et bjerg, på toppen af et bjerg faktisk i Italien, og kigger ud på vores smukke planet, som I kan se i baggrunden. En planet, vi skal passe rigtig godt på. Og det skal vi også til at tænke over i vores byggeindustri. Desværre udleder vi jo rigtig, rigtig meget CO2, når vi laver byggeri. Og derfor er der også kommet nye regler, der betyder, at vi skal lave beregninger af, hvor meget CO2 vi udleder, og i nogle tilfælde også leve op til nogle nye krav. Derfor har vi ikke arbejdet rigtig længe på at lave nogle gode løsninger, så man kan lave de her LCA-beregninger og CO2-beregninger stort set uden ekstra arbejde. Vi gør nemlig det, at vi har udvidet vores kalkulationsprogrammer til at kunne arbejde med det, fordi så er det den samme proces, som når man beregner prisen på byggeri, hvor man er nødt til at finde alle sine bygningsdele, sine mængder osv. Og med nogle ekstra funktioner, så kan vi hente data ind fra forskellige server på de her materialer, og på en rigtig, rigtig nem måde få opgjort CO2-udledningen. Men lad mig vise dig, hvordan det fungerer i EG Sigma. Når man har installeret den nye LCA-app i Sigma, er det første, man vil lægge mærke til, at der er kommet en ny skabelon, der hedder projekttilbud, bygningsreglement 18 LCA og et lille eksempel. Lad os starte med at se på, hvad det er. Projekttilbuddet er en struktur til at lave beregning ud fra. Det er ikke en, man behøver at bruge, men den svarer til det, der hedder tabel 6 i det nye bygningsreglement og viser den struktur, som er foreslået til beregningerne der. Noget af det smarte ved den er, at man direkte sig, man kan se, hvilke bygningsdele, der skal inkluderes i LCA-beregning, og hvilke, der ikke behøver at være inkluderet. Og holder man musen her over notesfeltet i Sigma, vil man også kunne se eksempler på, hvad det er for noget, der skal inkluderes her, og hvad det er for detaljeringsniveau, der forventes i det. Så med andre ord er det sådan en repræsentation af tabel 6 i bygningsreglementet. Og lad mig starte med at vise, hvor nemt det kan blive at arbejde med LCA i Sigma. Hvis nu vi åbner primære bygningsdele, ydervægge og finder her og murvægge. Og lad mig indsætte en 468 mm hulmur. Det gør jeg bare ved at begynde at taste, finde det i mit prisbibliotek i Sigma. Angiv, at der er 124 kvadratmeter. Jamen så beregner Sigma som helt normalt prisen på det, enhedspris, kostpris osv. Men samtidig får også beregnet det, der hedder Global Warming Potential, altså hvor mange kilo CO2, der udledes for at bygge den her ydervæg. Så uden ekstra arbejde, så er det faktisk muligt at få lavet den her beregning af CO2 med det samme, når man laver sin kalkulation. Lad os prøve at hoppe ud og kigge på den eksempelkalkulation, der lå til at starte med. Det gør bare ved at gå ud i ny, tryk på eksempelkalkulationen, og det er måske en god måde at komme i gang med at lave LCA-beregning. Det er lidt at kigge på, hvad det er, der skal til. Det, man finder her, det er netop en række bygningsdele, der er ydervægge her, der er sat ind, den opmurede væg. Der er noget indervægge her. Indervæg er letklink og beton og letklink og blokke. Og så videre, så videre. Så på den måde er der indsat en række byggestil, der sådan lidt svarer til, hvordan man vil beregne et enfamiliehus. Det, man også kan prøve, det er lige at hoppe over den nye fane her, der hedder LCA. I den, der får man mulighed for at taste lidt omkring, hvem der er bygherre, LCA-ansvarlig og så videre. Men også oplysning omkring bygning som grundarealet har 630 kvadratmeter, bygningsareal, integreret garagearealer, opvarmet areal og meget andet. Det, der bruges til, det er at få beregnet den her grænseværdi, fordi vi kan se herover, at der bliver beregnet 103.000 kilo CO2 hen over en periode på 50 år. Og det svarer så med de oplysninger her til omkring 11 kilo CO2 per kvadratmeter per år. Grænseværdien i det nye bygningsreglement er 12, så derfor er farven også grøn her. Vi er med andre ord inden for grænseværdien. Der er lidt forskellige indstillinger her. Man kan vælge, hvilket beregningssæt man bruger, om det er det her bygningsreglement, som er det nye regler, eller man vil regne DGNB, frivillig bæredygtighedsklasse, og vi er også i gang med at implementere flere andre sæt, f.eks. i Norge, Sverige og andre lande. Noget af det, der også er hjælp til her, det er, at når man har valgt sådan et regelsæt som bygningsreglement 18, jamen så vil integreret græsarealer kun indgå med 50%. Det kan man se hernede. Det beregnede areal er 194 kvadratmeter. Det vil sige, at det er ikke bare summen af de to. Og på den måde har vi prøvet at tage rigtig meget højde for, at der er nogle regler osv., der skal huskes på og implementeres. Hvis vi lige prøver at vælge et andet beregningsregelsæt, f.eks. frivillige bæredygtighedsklasse, jamen så vil vi straks kunne se nogle forskelle. Det beregnede referenceareal er nu blevet til 204. Og vi kan også se herover, at farven den er blevet rød, fordi
at total udledning af CO2 per kvadratmeter per år, den ligger højere end de 8 kilo, der er krav til den klasse. Man vil også kunne se sådan noget som, hvilke udledningsfaser, der er det her med materialeproduktion, transport til byggeplads, installation osv., der er regnet med. Med andre ord, så er det her en rigtig god side til både at komme med indstillinger til ens LTA-beregning, men også kunne se resultaterne af det direkte her. Og når vi nu er ved det her med resultater og dokumentation, så kan vi jo lige tage det første kig op i den her nye LCA-menu, der er kommet, når man installerer LCA-appen. Jeg skal nok vende tilbage til de mange funktioner, der er. Men en af dem er at lave en LCA-rapport. Og hvis vi lige prøver at gøre det, så kan man her vælge en standardskabelon, som vi har lagt med, eller man kan vælge nogle egne skabeloner fra Excel, som man gerne vil bruge. Det er meget rigtig, rigtig nemt at lave sine egne skabeloner, fordi det er bygget på Excel. Og resultatet af det her, det er simpelthen, at alle de her LCA-data, de bliver puttet ned i Excel-skabelonen, og så får man lavet en rigtig fin rapport ud af det. Her kan man se resultatet. LCA-rapport, der viser de her hovedtal, hvor meget CO2, der bliver udledt, hvor meget det er per år, hvad grænseværdien er osv. Man kan også se udledningen for de forskellige faser i byggeriet. Og man får en oversigt over de forskellige bygningsdele, hvad de koster, hvor meget CO2 de udleder osv. Man får også en fin oversigt over alle de materialer, der indgår, hvor mange kvadratmeter eller styk, eller hvad det er målt op i, hvor meget det svarer til lige udledning, og henvisning til dokumentation for, hvor de her data de stammer fra. Så med andre ord kan man få lavet hele den rapport, der er brug for til at dokumentere sit LCA-regnskab. Lad os dykke lidt mere ned i, hvordan man får fat i de her data omkring CO2-ledning for materialer. Så hvis nu jeg hopper tilbage på indholdssiden her i Sigma, tager skeletkonstrueret vægge, og så er bare for sjov lige taster en gipsplade ind her. Og vi siger, at det er materialer. Vi kan vælge at regne den i kvadratmeter, så den koster ca. 30 kroner per kvadratmeter. Vi kunne faktisk også lige lave en kopi af den her gipsplade. Den sætter vi ind her og vise, hvis nu vi regner det i plader og sagde 0,4 plade per kvadratmeter. De koster så 70 kroner måske. På den måde sammenligne det. Se, nu skal vi have fundet nogle CO2-data. Det er der ikke på de her plader. Jeg har vist to forskellige måder, som vi har lavet muligt her i Sigma. Den første er at bruge det, der hedder generiske data. Her har jeg oplagt det, der hedder tabel 7 fra bygningsreglementet direkte ind i appen. Sådan så hvis man taster på et typisk materiale, så kan man finde generiske data for det. Generisk betyder, at det er cirka data for sådan et produkt, og det er tilladt at bruge de data, der ligger herinde, så det er et sammenligneligt materiale. Gipskartonplade 30 mm kunne jo godt være et bud på det. Den vælger jeg, og ja, jeg havde regnet den i kvadratmeter i Sigma, og den er opgivet i kvadratmeter i tabellen, så det er sådan set lige til at sætte ind. Og det jeg får, det er så et resultat af, hvor meget udledning der er per kvadratmeter. Hvis jeg har et produkt, hvor jeg kender lidt mere til produktet, så kunne jeg også vælge at søge på det specifikke produkt. Det kan jeg gøre på det, der hedder Eco-platform, som vi har integreret med. Herude der ligger alle de her producenters data for deres materialer, det ligger som det, der hedder EPD'er. Og hvis nu jeg prøver at skrive Classic Board, det ved jeg i hvert fald, at Knauf de laver, der ligger nogle forskellige EPD'er her, jeg kan vælge mellem. Nogle af dem de er udløbet, så dem bør jeg ikke bruge. Men den her oppe ser rigtig god ud. Den er lavet sidste år og er gyldig til 27. Hvis jeg nu trykker på vælg den EPD, så vil den vise mig, hvilke data der er for udledning fra den her gipsplade. Og jeg får også mulighed for at omregne her fra plader til kvadratmeter, fordi at dataen de er opgivet per kvadratmeter. Og det er ganske nemt, hvis man kender målet på sådan en plade. Den kunne være 0,9 gange 2,7. Jeg kan faktisk lige få vist beregning også en plade svarer til 2,43 kvadratmeter. Det passer meget godt. Og på den måde får jeg nu indsat her værdien og hvor meget der bliver uddelt af CO2 på den plade. Så det er rigtig nemt at hente data ind, enten fra de her kinesiske data eller direkte fra de integrationer, vi har lavet med server ude i verden. Det sidste, vi skulle gøre, det er at angive levetider. Fordi levetiderne bruges til at regne ud, hvor mange udskiftninger der er, da man kigger på en 50-års periode for den her bygning. Hvis ikke man kender levetider, jamen så har vi igen lagt det ind direkte i appen her, så det er nemt at gå ind og finde de officielle levetider, man må støtte sig op af. Og hvis vi går ned under indervægge her, så vil vi kunne finde gips, og der står en levetid på 80 år, det vælger jeg.
Sådan, så det er sat ind, og jeg kunne selvfølgelig også bare have tastet det direkte. Lad mig prøve at vise et rigtig godt eksempel på, hvordan man også kan bruge det her til at reducere den CO2-udledning, man har på sit byggeri. Det er jo det, der er helt formålet, og kan i hvert fald være nødvendigt for at holde sig under grænseværdierne. Hvis jeg nu vælger at gå tilbage til den her opmurede væg, der udledes næsten 12.000 kg CO2 på at bygge og bortskaffe den. Det vi også kan se, det er, at det er især her på tegl eller mursten, at der bliver brugt rigtig meget på det. Så hvis nu vi kunne finde et alternativ til nogle standardmursten, så ville vi kunne se en forskel i det. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil prøve at søge på det, der hedder Iansund Læs-murstenene, som er meget klimavenlige mursten. Og det gør jeg direkte heroppe ved at vælge min Eco-platform igen. Gå ind og søge på Læs. Og her finder jeg så Læs fra Iansund Wienerberg. Vælger den. De opgiver deres CO2-udledninger per kilo eller per ton, så man er nødt til at regne lidt om selv. For det første skal vi regne om fra 1 kvadratmeter til 1 kubikmeter. Det er 0,071. Og derfra skal vi regne om fra kubikmeter til kilo, og det gør vi ved at gange med vægten af en kubikmeter, som er 1500 kilo. Det er tal, man kan finde på deres produktblad. Med andre ord, så svarer det så til, at det er 12 i stedet for 38 kilo per kvadratmeter ydervæg. Det vil sige en kraftig reduktion, og hvis vi går op og kigger på slutresultatet for den her væg, som brugt næsten 12.000, så har vi altså reduceret det nu til 8.500. Så på den måde kan man gå ind og arbejde med at udskifte produkter til nogle mere specifikke produkter, man kender, på en rigtig, rigtig nem måde. Se, det var nogle af de grundlæggende funktioner i vores nye LTA-app. Altså det med, at der er en skabelon, man kan arbejde ud fra. Det er rigtig, rigtig nemt at hente data, og når man bruger Sigma, jamen så gemmer man bare de her data i sin prisbøger, så man ikke behøver at finde dem mere end én gang, og faktisk kan komme til at arbejde på den måde, man plejer. Men inden vi runder af, vil jeg lige vise et par funktioner mere. Som sagt kan man heroppe i LTA finde en masse gode værktøjer. Noget af det er at kunne tilvælge og fravælge de her kolonner meget nemt, fordi der kommer en masse nye kolonner. Så har vi lavet en kolonnevælge heroppe, der kan vise basisvisning, standardvisning, udvidet visning, hvor man kan få CO2-data på alle sine faser osv. Der er også en mulighed for at arbejde med projektscenarier. Man kan bygge en række forskellige scenarier op. I det her tilfælde der har vi lavet et betontagsscenarie og et etanittagsscenarie. Og det går simpelthen ud på, at man så på sin bygningsdel, vi kan gå ned og kigge på tage her. Så der er gitterspær for tung tag. Det er det, der bliver brugt, hvis det er betontaget. Hvis det er let tag, så er det til etanittag. Og det betyder faktisk, at når jeg står herude i min LCA-side, så kan jeg vælge de her scenarier og se, hvilken forskel det gør, hvis jeg vælger det med etanittag i stedet for. Det reducerer lidt på den samlede CO2-udledning. Så på den måde er det rigtig nemt at arbejde med forskellige scenarier og se, hvad det er for nogle valg, man kan præsentere for dem, man arbejder sammen med. Udover det er der validering og gennemgang. Det er jo noget, man kender fra Sigma til at hjælpe med at finde fejl og mangler. Men den er nu udvidet med også at finde fejl og mangler i forhold til LCA-beregninger. Det kan være materialer, der mangler en CO2-udledning. Det kan være levetider osv. Så hvis jeg dobbeltklikker på noget, så vil den straks finde, at det er den her, der mangler CO2-udledning og levetid. Og på den måde kan jeg undgå at lave fejl i mine LTA-beregninger. De klassiske ting i Sigma er også udnyttet så godt vi kan. Indsigtssider her, hvor vi kan se CO2-udledninger. Vi kan vælge at kigge på hele vores estimat. Så kan vi se, hvad er CO2-udledningen, hvad er prisen for de enkelte bygningsdele. Jeg kan se lidt omkring materialer. På den måde kan jeg faktisk også gå ind og vælge en masse materialer på en gang og putte CO2-data på dem. Det er sådan, man arbejder med indsigt. Og i mine nøgletal vil jeg også kunne gå ind og bruge de her nye CO2- og LCA-data direkte i nøgletalsberegninger. Man kan lave hele sin LCA-beregning med Sigma, inklusive dokumentation, men man kan også vælge at sende noget data over til LCA-bygprogrammet. Det gør man bare ved at klikke her, og derefter åbne LCA-byg, hvor der så er et nyt menupunkt, der hedder Importer fra EG Sigma. Og når man importerer det, så får man med det samme alle de data, man havde tastet ind i Sigma, plus hele den bygningsmodel, man havde bygget op her. Det skal siges, det er ikke en en-til-en mellem den måde, man arbejder i Sigma og LCA-bygprogrammet på, men man kan komme rigtig langt med at få sendt data over og lave nogle sammenligninger, hvis det er det, man har brug for. Det er også værd at nævne, at vi har lavet en lang række guides, så man kan komme nemt i gang med det her, så det er sådan set bare at klikke på knappen her med kom i gang. Og kommer man på en god idé, eller synes at kunne fungere anderledes, så er der også mulighed for at klikke på
send et forslag og kom til Sigmas idéportal, hvor vi holder øje med, hvilke idéer der kommer ind og hvad der bliver stemt for. Tak fordi du ville se med. Sig til, hvis du har brug for flere spørgsmål, så er vi rigtig, rigtig glade for at svare på dem og vise dig, hvordan man arbejder med vores nye LTA-app i Sigma.